den her for helvede da. For helvede. For sat, er du sindssyg. Ellers skulle du skud over mig, det kan jeg godt sige det. Gør det. Ja, det er fandme ikke sket. Har I bygget den anden her? Nej, ikke endnu skal man have. Så er det glathed igen. Det kan være, at vi skal også snart pulle motoren lidt af. Ja, ja. Ej, den er ikke varm endnu da. Det kan jeg love dig for, den her. Prøv lige. Ej, jeg tror fandme, vi skal holde en pause med, for han kan kræfte den lidt ud, fordi han er lang, fordi han er bare sådan en kylling til sådan noget her. Ja. Til at køre igennem sådan noget. Ja, ja, det kan jeg også have en tøjles. Fart ned for helvede. også optage lidt over mig. Prøv lige at gå derhen. Ja, ja. Bare lige derhen før. Jeg holder den lige her. Sprækker lige spaderen nu her. Og holder nemlig godt der. Og kører lidt af. Det er fint.